Hallo og velkommen til endnu en Fortnite-video, hvor vi i dag spiller nogle custom games. Og det er noget, som Bimse har lavet mange gange før med sin Discord, hvor Saki og Fondok og Nufis har lavet den før. Jeg har ikke rigtig haft tid til det før, fordi placeringsmæssigt, der, jeg kan bedre lige optage om aftenen, og det er altså om eftermiddagen. Men i dag der tog jeg simpelthen med, og det var explosives only, og så sådan noget, vi ændrede reglerne lidt undervejs, og det får I sådan at se i videoen. Men det var faktisk meget grineren. Jeg startede med at dø til Saki. Spoiler, det var jeg ikke så glad for. Men det endte godt. Ja. Det var hyggeligt. I får nogle clips af det her. Planen er, at vi driver dem. Oj. Vi skulle explosive only, ikke? Jo. Ja. Så det er Nate, det er... Hvad er der mere med? Der er de der nye, halløjsa. Sephira. Sephira. Både. Er både buen. I guess. Jeg synes... Hvis man kan... Jo, hvis man kan dræbe den med Nate, er det ikke tilladt? Altså, den kommer til at være vildt OP, men jeg synes, jeg kan prøve at tage den med. Hvis du så det mig, så synes jeg, at buer RPG, det er voldsomt, men det er bare mig. Nej, vi skal RPG. Ja. Utility også. Så man også godt må bruge harpuner. Okay, så vi skriver, det er ham. Er der andet utility? Det er der ikke, er der. Man har brugt våben til at nakke de der bosser der, det er jo hacks. Ja, man skal stadigvæk. Hej, Fundok! Hallo, Fundok. Du har ham, der klarede sig godt sidste gang, så jeg. Det snakker vi ikke om, det der kønne. Okay, undskyld, det er et sårbart emne, jeg kan godt se det. Ja, simpelthen meget øm punkt uge lige. Ja, undskyld, jeg kan godt se det. Det er ikke, ja. Han er helt muted, han er sur på mig allerede nu, fordi jeg sagde det. Han gider ikke. Så er det ikke på den rigtige pace. Det kan sgu også godt være. Men harpoon, det er jo ikke en ting, der er eksploderet. Nej, men det er for hyggens skyld for dig. Må man godt sådan harpoon andre? Ja. Yeah. Nå, okay. De våben, som er tilladt, det er harpoon, det er de der boxes, der er, det er fiskestænger, det er dåser, som man kan fiske op, det explosive, I må bruge, er nades, de nye miner, alt i bådene, altså I må sejle, og I må skyde folk i bådene, I må bruge rocket launcher, I må bruge Sephira, decoys, og hvis I har lyst til at prøve kræfter med bosserne, så må I gerne gå efter at få grappleren, og I må gerne gå efter at få buen. Men reglerne er selvfølgelig der, at I skal dræbe bosserne med en af de andre ting, altså med en rocket launcher, eller med nades, eller sådan et eller andet. I må, eller pickaxen, hvis det er det. Men er det ikke kun én boss, man egentlig kan gå efter? Nej, to. Grappleren, to. Den på Shark, og buen nede på Rig. Okay, men grappleren. Hvis man prøver på det, så prøver man på test. Grappleren er jo ikke rigtig et våben. Det er utility. Det er utility. Teaming er selvfølgelig ikke tilladt. Det første game her, det kører vi solo i. Og så havde vi snakket om at lave random duos her senere. Når vi lige har prøvet et game eller sådan noget. Det finder vi ud af, hvad vi kan komme til at gøre. Men vi er ikke helt sikre, men det finder vi ud af til den tid. Men til at starte med, er det kun solo? Og hvis det teamer, så bliver Fondok rigtig sur. Ja, der er nogen, der spørger, om I må dræbe os. Og det må man selvfølgelig ikke. Vi skal vinde. Så ja, så I må ikke nakke os. Jeg kalder den bare nu. Sådan han vinder på floppers. Ja, altså det er rigtigt. Hvis jeg bliver med at vinde, så det må være rigtigt. Nej, men jeg snakkede lige med Mods om, at han må ikke vinde, for vi har ikke lavet rank, der betyder, at man har vundet 4 gange. Og han har allerede vundet 3. Det er det højeste. Jeg kan bare kalde den over 3, og så lade være med at lave den. Men så han må ikke vinde igen, eller hvad? Nej, han skal ikke vinde, for så skal jeg til at lave nyt rank. Nej. Så meget arbejde. Jeg ved godt, hvad skinsejleren er, så I skal altså dræbe sådan en fugledame med sort tøj på. Dræb den. Please. Fugledame, hvad fanden er det for et skin? Den der plague ting. Okay, det er krat i med op i tiden, det skin der. Den der med spidsnæb, noget der. Ja, okay. Nå, hende der medicin ting der. Det har jeg simpelthen lige fået leaget, så dræb den, hvis I ser den. Okay. Okay, så må man godt bruge, nu skal jeg se, om det står i reglerne. Jeg tror ikke, det gør, men man må godt bruge sådan box. Ja, det står i reglerne. Ja, det må står i reglerne. Gør det det? Ja. Så du lige gider læse reglerne, Fondok? Klassisk Fondok, der ikke gider læse reglerne. Ja, se mig. Ej, jeg sidder med reglerne oppe på skærmen, jo. Jeg kunne bare ikke se det. Slap nu af. Ej, det er også svært. Det hele nummer to ting. Nu skal vi ikke mobbe Fondok. Ej, det er sådan noget. Når han dør, må vi godt. Der går ikke lang tid. Eller hvis du bare... Han exploder simpelthen en. Easy. What? Ja, okay. Damn. Jeg tror godt, at det er sådan en strategi. Jeg skal ikke i nogen fight, så jeg skal bare gemme mig indtil til sidst. For ellers dør jeg.
Ja, og så skybase, og så nader man ned på low ground, og så win. Og så har man ikke fået det næse, eller det, jeg ikke havde. Jeg er på en kæmpe mission lige nu, og jeg ved ikke, hvor godt det kommer til at gå, men... Så er han død til en henchman. Det kunne godt have været mig. Det er set før. Jeg føler, at jeg looter, men jeg tror, man burde lave flopper-taktikken. Jeg tror, at flopper-taktikken er en sikre vinderværk. What, så får du wallen, og så er der alt det der wall-loot. Adsang, jeg har mig så fire. Så smart, så smart. Hvordan fanden har du nakket, er du bare nated ham der Brutus der? Ja. Ja, okay. Både også kunne være ret fede, faktisk, der i slutningen, hvis man får en med op på land. Og så bare bomber alle andre. Jeg håber, der er en, der har boom. Meget på, om der er en, der har boom. Ja. Ja. Ved vi, om der har boom? I... Ingen. Jeg har ikke set det i chatten. Nej. Ulder. Jeg er muligvis i fight nu. Det er ikke, det er ikke lige tilfreds med. Okay, han... han bruger de der miner der. Sneaky. Smake, der kommer en zone. Det ved ikke, om du har set. Nej. Jeg er muligvis fucked her. Hvad foregår der, kønne? Jamen, jeg er muligvis i fight. Nej. Det er ikke dig, det er dig. Det er Saki. Det er Saki. Det er Saki. Nej, pas nu på. Du har så meget C4. Det er den fine pun, du har der. Nej. Det er nej, hvor har du så meget explosive, Saki? No, don't do it. Nej. Jeg er muligvis fucked her, tror jeg. Nej. Du har så meget explosives. Du har så meget. Og du har en launchpad. Oh my god. Jeg tror måske, jeg er død her. Saki, don't do it. Be nice. Vi kan snakke om tingene, Saki. Ja, men kan vi også det, kønne, når du kommer og prøver at grease mig på den måde? Det, ja. Hvad har jeg gjort dig? Det kan jeg ikke lige... Det er forkert at spørge på det forkerte tidspunkt. Kønne, lige kan skin. Åh, ja. Kønne, lige kan skin. Nå, ja. Du får lov til at sidde og kigge lidt med, kønne. Oh my god. Skal jeg være det? Skal jeg være den type, der lige gør, hvad jeg Saki, han løber rundt med? Han har dræbt dig. Ja, men jeg er jo good sport. Du skal tænke på, hvad nu så kommer på team med mig næste gang? Jeg er jo good sport. Du skal bare skinne næste runde. Ja, hvis vi er på samme... Det ved du ret. Det kan du ikke komme ud af, Saki. Lig. Jeg venter lige lidt. Holy shit, det var mange explosives alligevel. Jeg havde 6 nades, men det var jo så ikke sådan, altså så godt mod C4. Jeg så, du var ret ud med den der pool, og tænkte, at det skal jeg kratte med at vende i dag. Jeg kan sleak lidt og sige, at det er skin, der er i shoppen nu. Så der er jo flere skin til shoppen lige nu. Ja, det er noget værd, men jeg har ikke set det. Det er sikkert, det er dyreste. Der er lige to, der dør! Ja! Ja! Han dør i stormen! Ja da! Hvordan dør man i stormen, når man har en boon? Så har man ikke boon mere! Man har nok floppers til at løbe ud i stormen og finde den. Men hvordan dø i stormen? Det er jo lige ved siden af. Oh shit. Væh! Ui. Det var tæt på bevægen. Hvad var det for en mening, jeg klædte det jo? Okay. Så er ikke han er stacked. Ja, hvad? Der er en her, der har været mucho stacked. Apropos Maniacs. Saki, han er fucked. Saki er down. Han har 10 HP, what? Jeg kan ikke få lov til at bygge det, selvom jeg dykkede. Hvem døde du til? En, der hedder Magnus. Okay. Jeg døde til Iversen. Det er verdens værste navn. Jeg skulle langt ud på hæde, ikke? Okay. Okay, der var en, der smager rundt nede. Han har sikkert ikke en skid af det. Okay, fugle, okay. Hvem fik han lige? Kill til? Eller var det? Ej, man kan ikke se killfeeden. Han er bare stak nu. For når jeg siger, at du muligvis er disse mit efternavn, men det har du lidt. Ja, det er lige til at... Nå, kan man hedde det? Det kan man så meget godt, jo. Okay, men hvorfor der være en ting, ikke også? Iversen, jeg tror, han vinder. Går efter airdrop, jeg kan lide det. Jeg ved ikke om jeg er enig i, at jeg vil lade ham komme ud over vandet. Nej. Og der kommer han. Okay, Hans. Hvor er den anden? Jeg tror, han får lov til at ordne. Er der skybase? Har I set ham? Skybase? Han er... Der skal virkelig hurtigt bygge slås, før der er han i. Ja. Godt carpet, det der. Så er det bare håb på den gang. Han er ned. Ja, da. Han er død. Ui. Men ser I... Nej. Ser I, min mate, jeg bare...
Er du stadig op, Bimse? Jo. Oh! Nej! Er det Bimse Gaming, det der? Ja, det er Cylon! Det er Cylon. Det lille svin! Kan vi få nakket ham? Ikke igen! Han har lige fået loot i hele verden. Manden løber rundt med, okay, man skal ikke spoil med en 10 floppers. Det må ikke ske. Hvordan kan du se deres inventory? Det kan jeg ikke. Tryk spectate. Jo, bare tryk spectate. Nå. Oh, wow. Okay. Okay. Jamen, hvis du... Okay. Er du galt i en sindssygt byggefejl? No, det sker ikke! Jeg har redder sig selv! Hvor er det vigtigt? Hvor er det vigtigt? Holy shit! You can do it! Det er ikke så godt. Ej, Cylon, er du lige nu at kommentere på, hvad der sker der? Så fyrer du lige en glorie mod. Det var måske lige så godt med luften. Ej, han ramte bare sig selv med den, mand. Nå, okay. Det var mod Iversen, så. Bimsen, det er rigged, hvis Bimsen vinder. Jamen, det gør det ikke. Iversen, han har den her. Dag mod Iversen. Hvem er mere tilbage? Ved vi det? Nope. Nej! Så er det ikke det, Sarah! Jeg skal ikke tale til Sarah! Ja, tak! jeg skal ikke tale til dig. Det kommer ikke til at ske. Kom så, ja, episk dobbeltplay med de to der. Ja! Jamen, hvem tror du, der har nok meds? Nej! Han laver den! Nej! Det er jo hate to see it moment, det der foregår her nu. Nej, no. Jeg havde ikke noget på. Jeg samlede kun ting op for dem, der var døde foran. Wow. Jeg havde boxes og ingenting. Det var det eneste, jeg havde. Jeg tror, vi er ret heldige, at ham med buen ikke kom med ind. Ja. Men så må du komme, så må du få en sejrstag ligesom alle. Ja. Hvor lander du henne? Hvad foregår? Den har han ikke fortjent, den der, synes jeg. Jeg landede simpelthen der, jeg ved ikke hvor det er. I bunden af mappet. Hvor mange kills fik du? Det ved jeg ikke. To. Dræbte du overhovedet en? Ja, det ved jeg ikke. Nej, du gjorde ikke. Jeg gjorde. Jeg piske 0 killwind. Jeg havde en. Men for at finde ud af, hvem vi skal være sammen med, så kunne vi tage en random number generator. Så for eksempel, hvis du finder sådan en random number generator, genererer et tal mellem 1 og 10, og så siger vi, hver kønne siger et tal, Saki siger et tal, jeg siger et tal, den som er tættest på, kommer så sammen med Bimse. 8. Jamen, Saki, 2. Kan... Hvad sagde du, Saki? 8. 5. Tal er 4. Men ej, det er en femmer. Men jeg gider jo ikke have på den. Jo, det vil du gerne. Du ender min, fordi du kan ikke skrive. Har du set en flot fyr her? Oh, skal du lige, skal du se den her? Ja. Jeg har lige fået en besked fra Cylon, at hans eneste mål i dag, det er at creep Bimse. Så det er faktisk godt tilfreds med. Jamen, det gik jo ikke særlig godt. Jeg var i fight mod ham. Det er rigtigt. Må man gerne bo? Ja, skal vi sige, at man gerne må reboot? Selvfølgelig må man reboot. Ja, selvfølgelig må man reboot. Yeah. Oh, what the fuck? Kan vi gå rundt og skrue lidt op, fordi det var... Men det er simpelthen der, at der er 43 gule. Ej, for nøj, du sidder fuldt ud af mit øre, altså. Jeg synes, vi skal starte nu. Godt lige en lama til os. Det kunne være ret lækkert. Jeg kigger. Det er faktisk langt, siden jeg har fundet en lama. Så det bliver nok... Jamen, det bliver nok ikke i dag, så det kan jeg godt se. Bimse, vi er vant til at vinde, så vi kan også lige vinde sammen. Yeah, whatever. Hvor er det nu? Jeg har aldrig fået at sige liv. Hvor er det nu? I stikker af. Nå, men det... Hør du ham? Nej! Go! Ja, den første! Oi, kan jeg so much IQ, mate! Ikke nok IQ. Hvor blev du med en dag? Hop på igen. Kommer. Ja, men vi må lade her. Det ryger der. Jeg tror, at den er væk. Fundet. Skal vi bare nære en bedre nej? Bimse, prøv at se mappet. Har du noget? Nej, jeg har absolut ingenting. Her. Der kommer en vej i dag, men der er personer med mig. Så kønner du problemer? Jeg er udenbart et rigtig stort problem her. Fanden er kommet tilbage. Okay. Nå, ja. Åh, du kan stikholde. Okay, jeg er nødt til at lige poppe sådan i det her. Nej. Ja, han er skjold. Nej, han er fuld skjold. Jeg Dang it. Åh, he back. He absolutely back.
Hvad med den der grå pistol, jeg faktisk har tvunget i mit inventory? Den, den... Ja, den er... Han klarer det andet hold, så? Det er altså... Det går det... rigtig godt. Ja. Vi har 8 kills. Okay. Tæt på. Kun 8. Vi har faktisk rigtig mange. Oh, lige på det, lige på det. Jeg har en boom. Jeg kan snage. Og på det hjælpe. Ramte ham ikke. Åh, jeg får det i orden. Okay. Jeg har ikke noget lige i orden, men nej, jeg tror det er... Ja, det er ikke godt det her. Det er simpelthen en direct hit, der foregår der. Åh, oh, shit. Åh, for... Jeg har hele gamet, altså. Nope. Jeg klarer mat. Vent. Ja, yeah, det... Men vi kan jo kunne med. Ja. Nej, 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 Bimse, oh, fuck, jeg havde ikke en masse. Rambække. Get in, Bimse. Okay, ja. Get in, revenge, my man. De har flere launchpads. Hvorfor har alle launchpads? Ja, ja, ja. Get absolutely. Jeg rammer ikke, så er det godt. Det kunne have været big fuck moment, det der. Yep. Oh. Oh. Det er selvfølgelig uheldigt. Har du minis reddet, ikke? Åh, dominator! Ej, hvem så er det? Lige skidt på! Så, nu er det for, når han bruger alle sit våben. Nej! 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 Hvad sker der med dine skarbutter, de får OB? Ja. Åh, ja. Jamen. Danne, lige prøv at få os copyright strike der, men der er mute på. Er det? Ja, kom igen, da. Der er muted. Okay, kunne vi skal have det med anonym teamskin. Det tror jeg, der er måske en rigtig god idé. Og måske en lidt mindre big ball strat. Ja. Yeah. Jeg kan godt lide at finde på koder. Ja, yeah, ja. Yeah. Men bare så det bliver nemt for alle andre. Ja. Hvis du nu rækker op med... Fordi kagen 2-3, det er mega svært. Nå, du så før. Der var folk, som stadig fisk forkert. Hvad var koden? Koden er kage 2. Og det er du, Fiddle. Altså, jeg går lige den der idé der, men... Skal vi? Og det er der, hvor minigunnen er, alt muligt. De der minigunnen. Er de ikke alle steder? Er det det? Ja, jeg tror jeg. Jeg er ret sikker på, at jeg er død til sådan en bot med en minigun i midterøen. Du er død over alt, Kønne. Ja, det er jeg også. Men jeg er ret sikker på, at jeg er død 4 gange i et game, og en af gangene, det var til en minigun. Så jeg kan nok godt huske, hvordan jeg er død, Bimse. Nå, okay. Det er faktisk lidt af en ekspert. Jamen, det er faktisk lidt af en ekspert i, jeg kan godt fortælle dig. Går det godt, drenge? Lidt presset måske. Ja. Overhovedet ikke. Altså, vi styrer den her fest. Jeg har en idé. Ja, nej, kan man det? Nej, altså, det kan man ikke. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Tror, man ikke man nej. Men det kommer til at tage tid. Men lad os gøre det. Nej. Jeg tænker den dårlige ja. Det hele. Ja. Ja. Nice. Så er der en mere dernede. Okay. Jeg har stadig forklædning på. Ja, okay. Men du mister okay, dem i midten ting. Bliver vi nødt til det, at... Det er så lidt bedre den her gang. Sådan, lad os komme ud. Ja, sådan der. Ja. Og I har ikke buen endnu. Mm-hmm. Men det er inde i solen, så det er masser af tid. Det er rigtigt. Bare se, at I får solen. Altså. Yeah. Oh shit! Det er sød musik i mine ører, det der. Det er en hånd, der er presset, oh, det der foregår, det der. Ja, det kan jeg godt lide. Oh shit! Har du glemt din task, Wonder? Jeg har glemt min task. Shit, jeg har glemt din task. Jeg har simpelthen endret til en henchman på 105 meter. What? Absolut lige domineret. Det kunne godt have været mig, det der. Oh! Jeg fik en! Bimse! Men var det ikke ham, når lige var blevet rækket af en henchman? Lige her, fandme. Så er det faktisk, så er det faktisk heller dø til en henchman, eller du til Bimse. Vi skal jo helt ad. Han har boon. Boon med boon? Jo. Åh, nej. Ja! Let's go! Hvordan har I boon, og så dør I til de to fjol, så er der ret ordentligt både drenge på sanden? Oh my god. Ja, vi bliver nødt til... Det er rampen væk, to. Nice. Nå, der er en. Ikke den anden. Nice. Det er ikke på hold. Der er fisk. Det vil jeg gerne. Og masser af fisk faktisk. Ja, det er en kranning med to små sneaky svin. Det må være en del. Bagfra, der er tre. Vi har også bygget ned under os. Ram 60 dernede. Og er det dem? Der er sådan nogle ned under os. Der er skadet troopers. Okay. Hey. Okay. Briefing.
Hey, så drik der den potion dernede. Den der bue der, den er strong. Yep. Hvad er det, man kunne have fået sidste gang i køl? Ja, der var, de var lidt mere heldige med zonen, end de var, føler jeg. Oh. Så står der bare en. Ja, og han kommer efter dig, før han får den. Help me! Bimse løber nedad. Her, fandme, tag den her. Hvad er det, vi calculated? Jeg ramte Bimse. Jeg tror, du funder ham. Jeg ramte en af dem. Ja. Jeg blev reddet af det, så det var meget lækkert. Ah, okay, det var sgu ikke meningen, jeg ramte. Ah, det var uheldigt. Ja, de er stadig fucked. Ja, det er rigtigt. Kan vi få spiffet dem der? Ja, funder du ordentligt nu. Okay. De er switchet. Det er en dårlig pick, ikke sådan. Du ikke bruger poolen mere, mate. Det er hacks. Den er uspillet. Jeg har kun pickaxe, sådan nok. Ja. Nogen, der kommer op. Der er en, der har puner, folk. Ikke har puner. Det er hacks. Nå. Den skal du vinde næsten ned efter den der. Og der er der stadig 14 mennesker i live. Og det er der grappleren. Jeg havde prøvet at nakke, som jeg kan nakke nogen. Ja. Rocket launch dem. Og så bare rocket. Okay, det, der var jeg gad den ikke lige bygge. Okay. Ja, der har en bandage gun dernede. Hvem har flest floppers? Hvem er det, der har flest floppers, drenge? Det er Sejler. Hvor er Sejler? Ja, hvis Sejler han er i live, så har han vundet. Hvor mange er tilbage? 3. Oh, der er døde ham med... Symmetra, okay, mange. Nej. Elliot, han kører også. Han kører strong. Du kan ikke nå at bo den, det kan. Så sad. Hvordan er det en 4. plads? Det er bare 3, der er det en tilbage. Elliot, han kører. Ja, spis de fisk. Ej, hvem var det, der fik fat i buen, og så ikke gjorde noget med den, altså? Så giver mig den. Den skal lade hele tiden. Den skal lade, og den lader voldsomt langsomt. Ja. Men stadig. Jeg får et skud den. Vi fik der nogen. Det er sådan et skud i minuttet, altså. Ja. Sejleren! Men min Elliot floppers, altså. Fiskemanden, altså. Okay, ny regel. Ingen floppers eller slørfisk. Det er sejleren i hvert fald. Ja. Jamen, er det ikke, det vinder man på næsten hver eneste gang. Det kunne være sjovt at prøve et game, hvor det ikke var med. Ja. Fordi så ville det sådan blive afgjort på andre måder. Frem for heal-off hele tiden. Mm. Vi lavede ellers en sindssyg strat. Vi ødelagde hele riggen. What? Ja, vi skød den ned med bådene der. Alle de der pillers, den står på, skød vi ned. Selvfølgelig får jeg zonen til, at jeg kan stå og gå ud og gøre det. Ja. Hvad er et godt skin? Det lå ud i zonen. Du vil lade den en gang. Det kan jeg mærke. Ja, okay, men sidste bord, der vi ikke så kører, så ingen floppers eller sløbfisk. Det eneste, man må heal med, det er medkits og bandage, og bandagegun må man vel også gå på. Men det kommer til at blive det samme alligevel. Nej, vi gider ikke høre din sejrstale. Det er ligegyldigt. Det er det samme hver gang. men jeg tænker bare, at det kommer til at blive sådan alligevel, selvom der bare er meds, altså selvom der bare er normale meds, kommer bare til at blive kortere, altså. Ja. Det tror jeg. Fordi jeg tror mange, altså hvis det er nogen der har 12 floppers, så går de efter at vinde på en heal-off, frem for at kæmpe. Okay. Jo, men det kommer til at, ja, vi ved, men det kommer. Vi kan godt prøve. Tror jeg ikke, men. Jeg havde også spillet den der mere offensivt, hvis det var, jeg ikke havde troet, jeg havde flere floppers. Ja. Okay, så det næste game, eller det sidste game her, det bliver uden fiskehealing, eller hvad? Ja. Bliv lige der, Mabe. Bliv lige der. Jeg troede lige, at det døde han. Ja, jeg tror også, den det er en døde han helt ikke af. De plejer altid at få rødt der, ikke? Jo, det er jeg ret sikker på. Jeg kan lige prøve at give på den anden side. Tror vi er godt. Ja! Ja. Kommer. Ja, de er magnet. Bring chill out. Ramte en stress. Det er mit simpelthen noget, der er til 4 mere. Jeg ramte en. Han stikker af. Der er folk der også. Du bliver ved med at sige Saki. Ja. Lama. Det er kranime, det er Eli, der står lige der og venter på os. Huiha, ejha. Det er dejligt, det der. Åh, oh, den er god. Jeg kan godt lide at... Der er en, jeg kan mærke. Ui. Ja, det.
Har vi ikke. Hvorfor? Okay, hallo, kan du lige ramme ham her? Tak. Han danser. Jeg lige lade være med det der. Ah, han er PG også. Ja. Hvem blev han af? Har du en til mig også? Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvor han forsvandt den. What? De forsvinder. Okay, det er, hvad der? Nå, det er decoys, okay. Jeg tænker, what the fuck? Der er mange mennesker, der fejler ud her. En dåse! Det er min dåse. Så får et kill med det. Ikke om. Ram på den. Han er død. Det var Sejleren! Det er Sejleren, ja, der er til at lige ud af det her spil, Sejleren. Hvad kan du udflopper? Ja, det er sjovt nok ingenting. Jeg ved ikke, hvordan fanden jeg ramte ham, men jeg klæder ikke. Begge to i live. Mere yep. Liv end nogensinde før. Jo. Nå, hvor er der en flot fashion combo henne den her gang. Kom, hvad laver du? Ja, der er en, der vil ramte min, hvad hedder det? Der er flere, ja. Proximity. Ja, det er fandme ikke i mit liv, altså. Jeg tænder. Han står bare holder. Okay. Jeg har. Jeg kunne bare trykke for den der, så var det bare... Ja, det, altså, hvis zonen... Men nej, nu bygger de det. Nu bygger de det. Nå, der. Og der. Ah. Kønne. Ah, okay. Okay, okay. Men de tager skade. Nej! Ej, du er! Hvorfor røg jeg ud? What? Det er fint. Kæmpe high ground, det der. Nej, det er ikke godt. Nej, okay. Fun okay. Down. Nå, røg jeg. Du var fordi... Ah, Bimise, du skulle ikke have givet... De ved, de havde jo fundet ud af det. Nej, det var fordi, du hoppede ud. Åh, vi havde det til en af de bukser, vi havde. Ja. Yeah. Nej, kør nu, det havde I virkelig. Der var ingen, der vidste. De var alle sammen lige ved siden af os. Alle sammen gik bare lige ved siden af os. Galt, du var grineren. Og så skulle Bimse selvfølgelig lige hoppe ud, og så redde han simpelthen en rocket. Jamen, du er bare med brændt alligevel, jo. Men du fik en. Gør du ikke? Der var en, der døde derfor. Klar at køre til at få sendt nogen ned. Ja, hvorhen? Lige under med sand hernede. Ja. Den døde nok godt til. Først døde en, tror jeg. Nej, jeg er eliminer. Jeg ved sgu ikke. Tage, ja, alt med sådan noget. Eventuelt en næste. Jo, ej, du bælser! Det er der! Dominiert! Og får det lige den der. Dammit. Åh, oh, så stopper jeg. Nej, ja, det må jeg jo. Du var inde i arenerne fire gange kunne, før du var vores. Ja. Det er et helt andet game, hvad det ikke er heal-off. Ja. Der var eddermed med mange rocket launchers, det game der. Ja, jeg følte, at alle havde nogen hele tiden. Ja, undtagen mig. Og så skulle du simpelthen... Du skulle gå ud af den boks. Vi klarede det lige så godt. Jeg tror, at samtlige airbobs vi åbnede, der var der en RPG. Ja. Bimse, lige så snart, at de så, at du hoppede ud, så skød de efter dig. De havde ikke set dig. Nej, det havde de ikke. Men når Kønne og Sejke sidder derovre, ja. Der og der, så kunne alle jo regne ud, at det var to bokser. Ja. Jeg tænkte, at I sad i træ eller et eller andet. Fordi I snakker om high ground, men der er ikke nogen skybase. Det er mindfucket. Jeg troede, der var sådan en kat, der bare altså, prøvede mega skuffet ned under, så jeg troede, det var ham, der var Vince og så var solo, men... Altså, så var de to bokser det. Men jeg skød på en med en boks her på gamesiden, og der første hit, det tog boksen. Jeg tror, det var en fake hitmarker i en eller anden grund, så. Men jeg tror, der er forskel på, når man står op og når man sidder ned. Funder kan stå op, når man lå ramt. Det godt være. Kan vi videre? Skal I have et interview? Gaming, så han forklarer. Skal jeg udvide, hvad man fik critical info? Jamen det, der sker, det er, at RPG og vinder. RPG og Bimse også vinder! Det er det eneste, vi behøver at vide. Alt andet, det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg fik en win, en anden plads, et eller andet, jeg ikke kan huske, og en anden plads. Ja, men... Det var den her, der talte. De andre, det var opvarmning. Jeg er ikke omskrevet regler. Jeg er aldrig bedre end en sidste game. Det er bare, kan vi lige lave reglerne om, jeg synes på OP?